Okay, vi kører. Der filmes. Du siger, når du skal filme. Der er to funktioner okay. På vores Arduino lige nu. Lige pt. Når den her bliver bevæget under et punkt. Den anden er ledningen ikke røget ud. Er det røget en ledning ud? Nej. Fuck. Er det herover? Er det herover? Ja, sådan. Så lyser den. Så lyser den. Nå hvad? Fantastisk. Når den her bevæger sig. Så du det ikke? Jamen, så er det ærgerligt. Så er det ærgerligt. Der. Ja, det ser ud som vi skyder eller sådan noget. Det er kun når jeg kan slippe på ledningerne åbenbart. Nå. Der er det. Og. Okay, og så den anden, viser. Vores lysfølsomme. Ja. Sensor. Nice. Okay, done.